På utallige opfordringer, så vil jeg lige lave en lille videokommentar på den film, jeg har repremiere på min YouTube-kanal her i april måned. Jeg skal repremiere på Rønns Hovedskolehjem et portræt. Det er en film, der bygger over nogle begivenheder i mit ungdomsliv i 70'erne med spille af eleverne i 90'erne med mig som producer og tilrettelægger og optage i omkring 94, da skolehjem havde 75 års jubilæum. Så hele filmen bygger på nogle begivenheder, jeg har været igennem i 70'erne som elev på Danmarks måske bedste skolehjem i mine øjne. Og det kan jeg kun sige, at det er jeg stolt af, at have været elev på skolehjemmet. Så jeg håber, I vil kigge med, når den får repremiere på min YouTube-kanal, og så holde øje med den, fordi det er 15 minutter godt tv om et liv på et skolehjem i 70'erne med elever, der gik i 90'erne. Så det er en oplevelse. Håber I vil kigge med og se med og nyde den, fordi det er en lille perle i mit lille arbejdsliv, som jeg kan være stolt af.